Også interessant at se, hvordan københavnerne vælger at komme op på hesten igen. Sejrshesten. Hård tackling af Grønkjær. Udmærket indgreb af Anders Nielsen overfor Jesper Grønkjær, sidder tæt på ham. Ind omkring Grønkjær. Stor mulighed. Og Steffen Rasmussen, der kun halvklar. Grønkjær, der ikke lige ser den falder ned bag ryggen på ham, og i stedet for en AGF. Omstillingsmulighed. Udækket Martin Jørgensen modsat. Anders Nielsen. Anders Nielsen. Teknik. Konstant. Og Martin Jørgensens position er, når AGF har bolden ret ofte herinde. Smart trækker Anders Nielsen. Rigtig godt den der. Sena. En efterfølgende scanning. Tør at satse på at have lidt mere fat i bolden, og så måske give lidt mere plads til åbningerne. Frem for så måske at kan komme frem til lidt flere offensive muligheder med en mere offensiv kant. Ken Fabricius tilbage til Anders Nielsen. Sådan, og Utaka, altså de løber simpelthen for stærkt, når de står så højt på banen der. Og Gislason laver det hele rigtigt på natten. Lige skulle have været chippet lidt mere. En læg fra Anders Nielsen. Ja. Det er svært at se komme. Absalonsen. Det her, det er helt sikkert, det er noget, Michael Hemmingsen vil bruge fremover. Altså, de kan ikke, de skal klare sig som... Det betyder det. Anders Nielsen. Anders Nielsen kommer ud om Absalonsen. Ja, Esben Ruud, der får lagt til ret. Man kan tydeligt se fra start, hvordan Sønderjyske de beskytter centrum af banen. Der er rigtig, rigtig mange folk derinde, og skal AGF igennem, jamen, så skal kommunikere udnytte. Rosena, Williams, Bump, Anders Nielsen. Bliver godt presset af Michael Stryger, Jakob Poulsen, Thomas Nielsen. Det er en god bold til Anders Nielsen. Nielsen. En del af gangen, så er det er der i hvert fald i nogle af klubberne, der er det ofte nogle assistenttræner, der står for døde boldene, så men selvfølgelig koordinerer man det hele. Men det lignede jo fra helt gamle dage, når man tog Milan med Baresi, der blev der altså lyttet, når han råbte, at nu skulle man frem. Jeg mener, at der er måske ikke så mange sønderjyske spillere dernede, de kan sponsorer og fans kan identificere. Rasmussen, de ryger over i hovedet på Dajani, og så skal han så snitte den videre. Ja, igen. Og så skal den skiftes. Thomas Nielsen. Gravlund. Thomas Nielsen kommer der. Har ikke lige i farten til at sætte sin oppasser af der og komme til baglinjen og få lagt indlægget. Stryger med frisparket. Forlænges af Eholm. Silke Ottesen anfører den med oppe. Hjørne. Eholm selvfølgelig op. Lurene på. Er det Gravlund?
De Williams skal passe på offside.